Det begynder selvfølgelig med træ. Godt dansk asketræ af bedste kvalitet, som er lavere og tørre i passende tid. Planken saves op i passende længde, for nu skal der laves armlæn til påfuglestolen. Man har en skabelon og streger op. De 2 armlæn til en stol laves af samme planke i forlængelse af hinanden. Så passer årene smukt. Det er Bo, der står for dette, også for båndsaven, hvor det handler om at save så tæt til stregen som muligt, men aldrig save stregen helt væk. Det optimale er at save midt i stregen, så halvdelen er tilbage. Så saver man halv streg. Og herefter sættes armlænene i den gode gamle kopidrejer. Man har en model, der sættes i, og så fræser, drejer, pudser maskinen en nøjagtig kopi af modellen i løbet af 6 minutter. Mekanikken er så enkel, at enhver forhåbentlig kan begribe det. Her skal i hvert fald ikke forklares yderligere. Pindene til stolens armlæn er lavet, men ikke færdige. Der skal laves en helt speciel skrå udfræsning på det sted, hvor de går igennem sædet. Den slags har man også en maskine til, men styreaggregatet er i den grad hjemmelavet. Og det er altså ikke alle og enhver, der kan finde ud af at indstille det. Det er jo typisk for Wehners stole, at alting er skråt og skævt og buet. Man har ikke brug for en vinkel, når man laver hans stol. Sædet består af 4 dele, der skal limes sammen af tiki. Søm og skrue er bandlyst, men for at gøre samlingen så stærk som muligt, bruges der hverken dyvle eller almindelige tapper. Der laver en raffineret udgave af tapper, som kaldes slisser. Når man har limet, skal der presses sammen. Altid. Man presser på alverdens måder, med alverdens hjemmelavede specialpressere. Desuden må der være 1000 af skruetvinger på værkstedet, for de bruger dem altid. Og herefter 20 minutter, så er limen tør. Sædet hænger sammen til evig tid. Og se så her. Dette er mageløst. Indtil for få år siden tog det en evig tid at gøre for eksempel sædet til påfuglestolen færdigt, for der skal bores 24 huller i forskellige størrelse, dybde og vinkel, og desuden laves riller til fletsædet. Nu sættes der 2 sæder af gangen ind i rummet med CNC-fræseren. Døren lukkes, der trykkes på en knap, hvorpå det hele laves af en robot, der vel at mærke er programmeret til at udføre netop denne proces. Her er der heller ikke brug for yderligere forklaring. Enten kan man forstå det, ellers kan man lade være. Men det fortælles, at snedkersvendene elsker robotten. Kan kigge på den i timevis. Den kan jo det, som er det vigtigste af alt. Tildanne et stykke træ helt præcist, som det skal være ifølge Wehners tegninger. Så skal understellet samles. Det er Berners job. Det har han gjort mange gange. Sæde, 4 ben, 2 sidesprosser og en midtersprosse. Alle huller og tapper prøves, inden der limes. Det pudses endnu en gang. Derpå lim i de 10 huller. Det hele bankes og presses sammen. Og efter 20 minutter holder det til evig tid og kan sendes til Jylland. For nu er det arbejde for viderekommende. Påfuglestolens fletsæde er så specielt, at det pt. Kun er Knud Silkjær og hans kollega Leif i Hadsten, der får lov til at lave det. Det ligner jo en ganske almindelig flætning, som man kender fra alverdens stole med flettesæde. Problemet er bare, at sædet ikke er rigtig firkantet eller kvadratisk. Det er 12 cm bredere fortil end bagtil. Men stoleflet af denne slags er symmetrisk, og derfor skal der snydes. Der skal laves 18 ekstra hjørner på hver forkant, som Knud siger. Og det er det svære, som vi endnu en gang ikke vil prøve at forklare nærmere. For Knud, han kan det her. Det tager ham 2,5 til 3 timer at flette sædet. Der bruges 170 meter papirsnor, og så siger det sig selv, at alle knuder i sædet gemmes elegant af vejen. Påfuglestolen
skal også kunne nydes nedefra. Og så til stolens store, buede ryg, hvor må det have frydet benet og tegne den større og større, meget større end nødvendigt, men umådelig flot. Og hvor er den besværlig at lave, stadigvæk. Man tager et stykke asketræ, 2,5 meter langt, sætter det i rundstokfræseren. Træet har været igennem en speciel varmeproces, inden det er blevet stukket, som man siger, hvorved fibrene gøres bløde, og nu skal det varmes op igen, ind i den dertil indrettede damptrumle i 3 minutter, næsten 100 graders varme, og herefter er det så blødt, at man kan slå knuder på det. Men det vil Tiki ikke, for det skal blive til ryglænet på Veners påfuglestol, og den præcise form er her. Ryggen bøjes helt på plads i skabelonen. Det skal gå hurtigt, for træet holder ikke sin bøjelighed ret længe. Bagefter sættes det ind i tørrummet, hvor den skal stå og komme til sig selv i sin nye form, hvilket tager mindst en uge. Først derefter kan bærerne komme til at gøre den færdig. For nu er alle delene klar. 32 stykker træ er savet, fræset, boret, limet og pudset igen og igen. Understellet er færdigt, sædet flettet. Nu skal den store ryg på plads, og de 16 pinde i ryggen i 8 forskellige længder, og de 2 armlæn, det er faktisk et temmelig bøvlet stykke arbejde. I så høj grad, at der skal en hjælper til. Og det får han. Og selvfølgelig passer det hele. Problemet er, at det skal passe på én gang. Men det lykkedes i første forsøg, hvilket det helst skal, for limen tørrer hurtigt. Med en god gammeldags hammer bankes der forsigtigt hist og pist for at få alle samlingerne helt i bund. Derefter er det armlænenes tur. Og til sidst lægges det hele i spænd, plus 117 skruetvinger, der sikrer formen og vinklerne nøjagtigt som Wener vil have det. PP Møbler i Allerød laver 70 om året, kun på bestilling forstås.